Hej, jeg vil sige et eller andet om, hvordan man løser ligninger, hvor der indgår nogle potenser. Og vi skal se på for eksempel den ligning, der hedder 1,4 i x lige med 6. Her har vi en potens, der består af et grundtal og en eksponent. Og i den her tilfælde, der er det altså eksponenten, der er den ubekendte. Og hvis vi skal løse sådan en type af ligning, så skal vi have fat i log eller ln. Og det vi gør, det er, at vi finder x ved at sige ln til 6, dividerer med ln til 1,4. Vi kan også sige log, skal vi bruge den her titalslogaritmen, til 6, dividerer med, hvordan er det kommet til at stå? Jeg lige skal have en parentes her. Dividerer med log til 1,4. Og så kan vi regne de her tal ud. Hvis jeg for eksempel regner det her tal ud. Så kopierer vi lige, og så går vi lige herover. Så får vi 2,97 gange ln til 6. Det skal man lige være opmærksom på. Så vi kan vælge at trykke approximate her. Så det vil sige, at x bliver 5,32. Eller man kan skrive et punktum efter her, og så regner den det ud direkte. Hvis vi tog den her, hvis jeg kan finde ud af at kopiere det, sådan der, sætter Mabel til at regne det ud, og jeg trykker enter, så får jeg alt muligt hejs her med noget. Jeg trykker approximate, og så får jeg det samme. Jeg kunne også have valgt at skrive punktum på et af tallene, og så får jeg også det samme. Hvis vi har en ligning, hvor den ubekendte er eksponenten, skal vi altså bruge ln eller log. Du må selv om du bruger ln eller log. Vi ser lige på en anden type af ligning, hvor man skal gøre noget først. Og jeg skal lige herover i et non-executable math-felt. Så hvis vi nu har for eksempel 3500 er lige med 3000 gange 1 plus 0,02 i ende. Så er det her typisk noget med kapitalfremskrivning, hvor man skal bestemme antallet af terminer. Og i den her situation, der står sådan lige et usynligt gange her. Og hvis vi bare havde, at der stod 1,02 i ende er lige med noget, så skulle vi gøre ligesom det her, hvor at den ubekendte er eksponenten. Men nu har vi de der 3000 foran, og dem må vi sørge for at få fjernet først. Så jeg dividerer med 3000 på begge sider af lighedstegnet. Og det blev da lige lidt underligt. Jeg tror lige, jeg skal herhen. Så vi siger 3500 dividerer med 3000. Det bliver så lige med. Og så lægger jeg lige 1 og 0,02 sammen. Det må jeg vist godt. 1,02 i ende. Og det her, det skulle vist have været, det er sådan et non-executable math-felt. Og se nu, hønsemøg. Den kommer lige her ind i den her. Sådan her. Og så sørger jeg lige for at udregne, så jeg ved, hvor stort det der tal er. 3500 divideret med 3000. Jeg laver lige sådan en mellemregning her. Sådan. Så kan vi se, hvor stort det tal er der. Og det vil sige, at jeg har den her ligning, der hedder 1,1,1,66666667 er lige med 1,02 i ende. Nu er den her ligning på den her form, og så kan jeg bruge ln og jeg, eller log. Og jeg vælger nu at bruge ln, og det vi kan se, det er, at jeg skal have det tal, der står alene, det skal jeg have i tælleren med ln på. Så n bliver lige med ln, og så det tal, der står her alene. Sådan. Dividerer med ln til 1,02. Og så kan jeg regne det ud. Og det gør jeg så lige. Det bliver 7,78. Så helt generelt, så kan jeg sige, at hvis jeg har en ligning på formen a i x'te er lige med b,
Så løser jeg den, finder x ved at sige ln til b, det tal, der står alene herovre, dividerer med ln til a, eller og x kan være lige med, jeg kan bruge log 10 herovre, b dividerer med, det er noget lort, sådan, jeg skal vist lige uden for nogle parenteser, dividerer med log til a. Det var det. Ses.